Det her, det er Next Level Simon. Og i dag så skal jeg spille sammen med min lillebror. Faktisk vil jeg gerne have Elmo Simon. Du bare siger med mig. Elmo Det bliver Simon. sjovt. Du bare siger med mig, dreng. Hvis I kan høre, at jeg tykker på et eller andet, så er det bare på grund af, at jeg spiser lidt. Nej, bare auto. Nej, men Okay. vi skal lige vente på, at de bliver færdige med. Vi er færdige, vi er 45. Vi er 45. Heatseeker eller normal? Heatseeker eller normal? Simon, den der bil har jeg også. Den der bil. Okay. Skal vi bare heatseeker eller normal? Normal. Men nej. Haha. Ja. Ingen banord. Okay, ja, det ved vi godt. Ved det. Hvorfor kan vi ikke lave det der inde i træning? Så auto. Vi laver private. Det der private auto. Der skal vi godt. Der skal vi spille private heatseeker eller normal? Normal. Normal, okay. Kom så. Great. Nej. Simon, jeg kan faktisk også godt have den der bil. Tryk auto. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, auto. Det bliver alle mod dig, Ja, Kasper. okay, det er fint. Øj, er der ikke uendelig? Jeg vil gerne have uendelig. Jeg havde det her. Jeg vil gerne have uendelig. Hvorfor er der ikke normalt? Hvorfor kan man kun respawn, ikke? Jeg vil gerne spille det der, hvor der er uendelig skud. Skal vi spille med uendelig boost? Ja. Nej. Ellers er det jo... Ja. Jeg kan godt lide, når der er uendelig boost. Altså, hvorfor Det er skal noget, du bare kører rundt. Kan du lige sige til, at vi ikke ligefrem de bedste til Rocket League? Vi er ikke ligefrem alle sammen de bedste. Men nogle er bedre end andre. Nå ja, de kan godt høre jer. Det er enormt. Oh my god! Simon, jeg tror du ramte den der næste gang. Jeg lægger lidt. Rasmus. Nej, jeg troede Kasper ikke kom der. Okay, jeg skal tage gameplay med noget. Jeg er ikke god. Holy crap, jeg lavede det. Jeg synes, alle zigzagger bare, og så røg den ind i væggen, og jeg var i mål. På min skærm så zigzagger bare ikke i mål. Jeg vil gerne spille uendelig. Alle dem, som vil spille uendelig. Hvor mange vil spille uendelig? Hvor mange vil bare spille castle uden private? Der er lidt godt. Det får jeg også. Nej! Jeg missede kæmpe. Jeg prøver fake. Det virker en lille smule. Og det er ligesom der ved ud. Okay. Lidt i mig over. Ja. Du kører mig lidt den der kigge. Det er lige der spiller lækker. Kan I lige tage mig det? Så er det lækker. Det er mig. Vi har alle sammen mega dårlige penge. Ja, og det er altid, når vi spiller private, så er vi styrt hurtigt penge. Simon, du kører.
god. Oh my god. Men det der gør du aldrig igen. Rasmus, du har bare noget, så jeg er ligesom... Det var dig, som kørte ind foran mig. Der hvor jeg stod. Jeg Ikke ikke Kasper. skyder den lige ind mod mål. Jeg så det. Simon, du kører direkte imod mig. Jeg kan ikke godt få, at du kører ind i mig. Jeg prøver faktisk at gøre det sådan, at den anden vej. Jeg lige skal ramme den her. Og nu fik jeg et bus. Jeg ramte du, Rasmus. Jamen, jeg ramte den. Altså, Prøv at se. kan vi ikke bare spille normal castle? Altså, Det er da altså, underligt. må Jeg andre? gider ikke det der. Må andre? Ja. Okay. Jeg vil gerne spille private. Jeg er ligeglad. Private er kedeligt. Synes jeg. Jeg synes ikke, det er kedeligt. Bare kun det er kedeligt lige nu, på grund af, at vi har alle sammen dårlige penge. Ja, og det er lidt derfor, jeg gerne vil prøve det andet. Fordi det Jeg vil virker gerne åbenbart spille... bedre. Kan vi godt spille Heatseeker? Vi kan godt spille Heatseeker. Nej, fordi Jeg hader Heatseeker. Jeg vil gerne kunne spille Heatseeker, når det er 2. Okay. Det er sjovere. Rasmus, kan du lige komme ud? Hvorfor det? Nej, men det behøves det ikke, Kasper. Vi Du gider kan ikke bare spille starte private. et eller andet. Nej, det kan jeg ikke. Det må ikke lade mig kø- Der står, Rasmus is in a online game. Der står han inde i den online game. Og det vil sige, at han er inde i det der game. Men det er online, fordi vi spiller sammen. Ja. Han der, nej. Ja. What the fuck? Nå. Okay. Hey! Hvad skal vi spille nu? Okay, jeg Hvis kan vi normalt. lige... Helt normalt. Ikke casual. Vi spiller casual. Helt Vi normalt skal lige varme 3v3. op. Vi kan lige spille varme op, og så kan vi lige se om... Og så kan vi lige spille raid. Jeg ved godt, at vi Jeg kan. kører. Det må jeg køre. Det her, det er ikke rank. Nej. Jamen, næste gang er det rank. Nej, vi skal lige have et opvarmning. Ja, Det det er skal en vi. eller 2 kampe. Det er opvarmning. Ja, det sagde Kasper. Opvarmning og så rank. Vi er skole med. Simon, du kan se det. Hvis man er i hjørnet, skal man sige, at man kører, okay? Du er et hjørne, så siger at du er et hjørne. Okay, men det kunne vi lige have sagt det der. Ja, men det er fordi, jeg troede, du andre vidste det, så... Hvor? Okay, jeg har lige 60. Ej, jeg har lige set den der. Jeg har ikke noget. Nu prøver at ramme bolden, når jeg har den. Jeg prøver faktisk at sejle. Jeg er overvældet. Okay. Jeg stjæler bare alt min pris. Jeg bruger den bredere lige, så der var en... Simon, hvor er du? Ja, jeg var nede i et andet. Ja. Nu på vores. Ej, okay, jeg lige lige. Det var da dårligt, det der. Jeg vil godt, hvis I så det der, at jeg ser, ikke også? Jeg vil godt, det var dårligt, det her. Det skulle da dig over det, ikke mig, jeg venter mig op. Vent. Er vi enige om, at skue ikke er bandord? Det er et bandord. Det er ikke et bandord. Så det er jo så samme, hvis du bare lige siger, jeg skal lige gøre det. Jamen, Ja, jeg er syg. Jeg kører. lige lægge han to af. Det er et bandord. Ja. Når man når man, jeg skulle lige på toilet. Det er ikke et bandord. Man kan sige det på forskellige måder. Så på en måde, så er det begge det dele. er stadig et bandord. Nej, Det gælder, hvordan hvordan man siger efter ord. Jeg kan boost. Jeg kan boost. Jeg kan boost. Så der er en fast målmand, eller bare over det hele? Fast målmand. Den der. Ikke Godt være, jeg mig. er bedste målmand, ikke også, men... Jeg prøver ikke. Ja, men Rasmus, det var slet ikke til, at du fakede. Du fakede nærmest mig. Ja, Brasse!
Nej, undskyld, jeg prøver at komme udenom. Hvor der var det nu. Fake. Ja. Hvis man Er ikke brækket? ved, hvad en fake er, Hvad, har du ved, ved godt, hvad en power Har du forstået den? Jeg missede ikke det der. Jeg er så på måde. dårlig. Så du mener på måde, at du forstået? Jeg kunne lige så godt høre det nu. Simon, du ved godt mors ben, ikke? Rasmus, Hvad man skal du kalde det. skulle ramme den her. Du skulle ramme den her, hva'? En kvart. Nå, hvem er fast med mig? Og hvad er det her, ikke også? Så er det jo mig. Videre har jeg været. Okay, men jeg går også lige ud og tager noget boost, okay? Simon, det gjorde du ikke det der. Ja, jeg tror bare. Prøv at se, dreng. Jeg driblede lige den der, ikke også? Jeg var scoret. Så kom Simon bare. Ja, det er det. Simon skal altid Simon, lige gøre det der. Simon, lad være med at stige. Kasper? Ja. Jeg vil bare lige sige, at jeg siger alle hans mål. Det er jo sige. Okay. Den der. Det er faktisk et indlæg. Ja. Hvis jeg ikke har ramt den, der ville have scoret, vil jeg gerne sige. Jeg har ramt den der. Ja, mere end nok at ramme. Altså, Nej, ikke. For du har ikke stigårdet lidt, okay? Og især ikke, når jeg ikke dribler 2 personer. Bare stak ud. Jeg skal da bruge til ham ud. Okay, nu har vi. Ja. Jeg er snart 100. Det er lige så bare. Simon, ikke ind over. Oh my god. Ikke ind over, ikke under. Du skal væk fra mål, okay? Okay, så er jeg ikke med. ja, der er nogen, der parkerer på løber. Ja, men du vil også have ret godt, så du går ind med ind over. Det ved jeg. Men dreng, jeg er fast målmand, men jeg går så op ad en siger bare. Jeg kan godt være målmand, men så er jeg så også op ad alle de mål. Jeg kan ikke have noget i dagen. Oh my god. Hvem ramte bolden sidst? Det var mig. Kasper? Nej, Simon, du stilkældede Kasper der. Egentlig. Jo, jeg lavede gode indlæg. Jeg lavede et indlæg til mig selv. Ja, Mm. lige der kunne jeg... Han prøver faktisk at skyde på mål, så så han, at de andre blev reddet. Det er vel et Så prøvede han at indlæg, skyde, og så okay. kom du bare lige ind foran. Det var ikke et indlæg, det var et indlæg til mig selv. Simon! Jeg står og driblede 2, og så tager du bare bolden fra mig. Og så stilkælder du. Jeg stil. Jeg gider ikke det her mere, Jeg giver seriøst ikke det her. Tog ikke bolden fra andre, han stilhullet eller ikke. Jo, han ramte den lige der, når jeg tog den i 2. Men ikke Og så engang kunne jeg lige ramme den til sidst, og så det gør Du han overhovedet her. gå ind. Nej, det vil jeg. Og så alligevel gør han ikke. Og du havde ret ikke bolden fra ham. Jo, jeg er ret, men han er ret faktisk. Ja, men han tog bolden fra dig, som du sagde. Jeg tror, han har ramt. Oh my god. Jeg er dårlig. Og Simon, hvis de går eller ikke, vil jeg lige sige, så du har gjort 2 gange mod mig. Jeg har gjort det en Jeg gang. gider ikke at spille der mere. Især heller ikke med Simon. Okay, vi prøver en gang mere. Nej. Og en gang mere. Og så Jeg prøver prøver vi ikke mere. lige. Og så Nej. er det lige meget, og så nu laver jeg bare som om det er lige meget, hvem du scorer. Fordi det skal være mål. Så vi kan vinde spillet. Så egentlig så er det jo... Jeg er ligeglad, jeg gider ikke. Ja, så er det lige meget, hvem der scorer. Så kan vi bare Jeg er prøve at vinde. ligeglad. Jeg gider stadig ikke at spille.